Jeg hedder Asger Carlsen. Jeg er 31 år og har været i C. Jensen de sidste 5 år. Jeg er ansat som byggeleder. I det daglige der sørger jeg for, at byggepladsen den fungerer. Jeg går rundt til folkene og sørger for, at de ved, hvad de skal, har de materialer, de har behov for og de nødvendige tegninger. Jamen, hvis du kan tage et par stropper med derned, så kan du løfte dem ind på plads. Muligvis her. Sådan at det der, så kan vi køre ned med geden, og så kan vi tippe betonresterne af derinde. Good. Hvis der skulle være spørgsmål undervejs, så prøver jeg at gøre mit bedste for at finde svar på dem, så byggeriet kan komme videre. Lige nu der er jeg i gang med byggeri i hjertet af København. Vi er ved at opføre et kontorbyggeri, som er halv nybyg og halv renovering af noget eksisterende. På grund af, at det er midt i København, så vil man gerne udnytte samtlige kvadratmeter i det færdige byggeri, hvilket efterlader meget lidt byggeplads omkring. Det giver os i det daglige en del udfordringer med koordinering. Da jeg skulle i praktik, så havde jeg 2 muligheder. Jeg kunne enten komme ud som entreprenør eller som rådgiver. Og der valgte jeg at komme ud som entreprenør, og det synes jeg har givet mig rigtig meget, fordi det hjalp mig til, hvad jeg skulle senere hen. Der skulle en kloak ned her også. Jeg kom ud og se, hvad en entreprenør han lavede i dagligdagen, og se hvilke opgaver han stod overfor. Og så blev jeg hos E.G. Jensen, efter min praktikperiode var udløbet. Så er der nogen måske til at grave op herude. Det, jeg synes, der er absolut mest interessant med mit arbejde, det er alsidigheden. Der er ikke 2 dage, der er ens. Nå, jeg har fået se profilerne, ikke? Der er altid nye udfordringer og nye spørgsmål, som man skal finde løsninger på. Good.